Velkommen til Alle kan lære at spille klaver. I denne video lærer du 5 noder at kende, og hvilke tangenter på klaviaturet det hører til. Du bliver også introduceret til min elev på 55, som også har haft et brændende ønske om at lære at spille klaver, og hvordan det så går med det. Det første, vi skal se på, er det, der hedder klaviaturet, som består af sorte og hvide tangenter. Klaviaturet er opdelt i sektioner, og den nemmeste måde at identificere disse sektioner på, er at se på de sorte tangenter. De ligger i hold på henholdsvis 2 sorte og 3 sorte tangenter. Hvis man ser på den hvide tangent, der ligger lige til venstre for de 2 sorte tangenter, og den hvide tangent, der ligger lige til højre for de 3 sorte tangenter, så har du en sektion, som gentager sig hele vejen op og ned af klaveret. Alle de hvide toner har et navn, som er et bogstav. Den hvide tangent lige til venstre for de 2 sorte hedder C. Derefter kommer D, E, F og G. På planchen, som du kan se her, er der 5 noder. Disse 5 noder er de samme som de 5 tangenter, vi lige har kigget på her, og som hedder C, D, E, F, G. Under hver node er der et nummer. Det henviser til dine fingre på højre hånd. Hver finger har fået tildelt et nummer, hvor tommelfingeren er nummer 1, pegefingeren nummer 2, langemand nummer 3, ringfingeren nummer 4 og lillefingeren nummer 5. Nu skal du finde det midterste C på dit klaver og lægge din tommelfinger på tangenten. Og som sagt, det er lige til venstre for de 2 sorte. Prøv at trykke tonen ned et par gange, og lyt på, om det er den samme tone, som jeg trykker ned her. Hvis det er den rigtige tone, så lægger du fingrene på tangenterne således, at der er 1 tangent til hver finger. Her er planchen med de 5 noder, og du kan se, at de går op og derefter ned. I første omgang skal du lade være med at se efter noderne, men kig kun på numrene. Og tænk kun på at trykke den finger ned, som har det nummer, der står under noden. Vi begynder altså med finger nummer 1, derefter nummer 2, 3, 4, 5, og så går det nedad. 4, 3, 2, 1. Det er ikke sikkert, at dine fingre ligger lige så stille på klaviaturet, som mine fingre gør, men det skal du ikke være ked af. Her i starten skal dine fingre jo lære noget nyt, noget som de ikke har prøvet før, og derfor vil det også være en lille smule vanskeligt. Jeg har en elev på 55, der gerne vil lære at spille klaver, og hun er gået med til, at jeg må filme, hvordan det går, når hun følger nøjagtigt disse videoer, som du også sidder og kigger på lige nu. Så videoen her viser hendes allerførste gang, hun trykker tangenten ned på et klaver. Hun er god til at øve sig hver dag, og derfor kan man også se en forskel allerede på 3. dagen. Som du kan se her, så ligger hendes fingre lidt tættere på tangenterne og stritter ikke så meget, som de gjorde den første dag. Nogen tror, at det koster penge at klikke på abonner-knappen, men det gør det ikke. Det er ganske gratis. Så inden du går videre med at øve dig, må du meget gerne klikke på abonner-knappen, fordi så støtter du denne kanal over for YouTube, så der kan komme mange flere gratis lektioner, som kan hjælpe dig på vej til at blive en dygtig klaverspiller. Her ser du din allerførste øvelse, som du skal lære at spille. Der er 2 nodelinjer,
hvor der kun bruges de 5 toner, som du har lært indtil nu. Og som du kan se, så er der stadigvæk numre under hver eneste node. Og igen er det altså kun numrene under noderne, du skal koncentrere dig om i denne øvelse. Så når der står nummer 1, ja, så er det din første finger, nummer 2, din anden finger, osv. Noget, der også er vigtigt, når man skal lære at spille klaver, er at spille i et bestemt tempo. Og når man skal lære et nyt stykke, så begynder man altid med at spille det meget langsomt, og så sætter man det op i hastighed efterhånden, som man lærer stykket at kende. For at hjælpe dig til at spille tonerne i det helt rigtige tempo, har jeg lavet en masse øvevideoer til din daglige træning, hvor der er en rød streg, der kører i et bestemt tempo. Når den røde streg rammer noden, så skal du trykke tonen ned på klaveret, og på den måde vil du lære at spille øvelsen i det rigtige tempo. Her kan du se eleven spille efter videoen, hvor hun trykker tangenten ned, når den røde streg rammer noden. Når du spiller, så prøv at undgå at kigge på dine fingre, mens du spiller. Men fokuser udelukkende på numrene og den røde streg. Det vil måske være en lidt underlig fornemmelse de første gange, men det vil spare dig for så mange øvetimer i fremtiden, hvis du kan lære det helt fra starten. Du skal ikke øve mere end 10-20 minutter om dagen. Ellers får du altså både ondt i nakke, skuldre, arme, hænder og fingre. Men hvordan ved du så, om du har øvet nok? Det har jeg klaret for dig. Ved at lave øvevideoerne på nøjagtigt det antal minutter, du skal øve hver dag for at være allermest effektiv, og derved spare en masse tid på at sidde og gøre noget forkert. Når man ser på hver enkelt øvevideo, så vil du se et tal og bogstaverne BPM. Bogstaverne står for beats per minute, som på dansk betyder anslag per minut. Det er altså tempoet, der er hentydet til, og jo højere tallet er, jo hurtigere kører den røde streg, og jo hurtigere skal stykket spilles. Du begynder med videoen med det laveste antal BPM, og så følger du denne video indtil, at du kan spille hver tone på nøjagtigt samme tidspunkt, som tonen spilles i video. Når du så kan spille øvelsen helt korrekt, ja, så er det tid at gå videre til den næste øvevideo, hvor tempoet så er lidt højere. Og når du har lært at spille øvelsen med det højeste antal BPM, så er du klar til at gå videre til lektion nummer 2. Linket til playlisten, hvor øvevideoerne bor, ligger i beskrivelsen hernede, men du kan også komme direkte ind ved at klikke lige præcis her. I lektion nummer 2 skal du lære at spille denne her. Det kan være, du kender den. Den er god.